Du er nu blevet oprettet som bruger på Symbaloo og er klar til at gå i gang. Det du ser lige når du kommer ind, det er et webmix, som de har lavet, som kan give dig en god idé om, hvad er det, du kan bruge Symbaloo til. Men jeg vælger at oprette mit eget. Og her er det vigtigt, at når du tilføjer dit eget webmix, at lave et godt søgbart ord, fordi efter et stykke tid, så kan du nemlig google de her webmix frem, hvis du har valgt at gøre dem offentlige. Så hvis man nu for eksempel laver en linksamling til nogle af de yngre elever, så kunne det være fint, at det er måske et kort ord og noget, der er nemt at stave til. Så. Nu er det her, det er jo helt tomt og klar til, at jeg kan tilføje det, der hedder en tile eller en flise. Hvis jeg trykker plus, så herover kan jeg både søge efter en blog. Der kunne jeg for eksempel sige, hvis du er YouTube, jeg vil til at lægge dig på, jamen så kommer der nogen frem, der allerede er klar. Så du kan være heldig, at nogle af de ting, som du skal bruge, de allerede er klar. Men det er ikke sikkert, at det alle sammen er klar, derfor kan du også gå ind og lave din egen blog. Og der kan du gå ud, nu kunne jeg gå ind og så se herinde på en eller anden hjemmeside, som jeg tænker kunne være god. Det er ElevDelta. Så går jeg op og tager adressen herop i adressefeltet og kopierer og trækker med tilbage og indsætter her. Så fortæller jeg, at det er en webside, og når jeg går herned, så indtaster den automatisk navn, som skal være på den her blog her. Jeg kan også vælge, at jeg skal den vise teksten herop, og jeg kan også redigere i den og sige, at eleverne, de skal egentlig bare se. Det er sådan her. Så kan jeg vælge, hvad farve der skal være på, og farve teksten skal være, og der er mulighed for at vælge et ikon. Så hvis man kan finde et ikon her, som passer rigtig godt, så vælger man det. Og gemmer. Og så kommer flisen frem, og du kan sådan trække den, hvorhen du nu vil. Hvis du gerne vil samle dansk et sted, eller matematik et andet sted, så er det en god måde at organisere det på. Så det er altså en måde, hvorpå du selv laver en flise, og hvorpå at du kan sætte din egen webadresse ind.